Pikachu! Hej alle sammen, og velkommen tilbage til Jørgen Spiller Pokémon Black. Som altid må gerne efterlade et like og en kommentar og dele den her serie med jeres venner. Lad os komme tilbage til spillet. Det har faktisk været nogle dage siden jeg sidst optaget, og jeg har fået lavet en ny computer og alt muligt. Og jeg skulle lige sætte tingene op igen. Jeg havde lidt lydproblemer, men det betyder også, at for første gang i lang tid har jeg ikke monolyd, og nu kan jeg høre det hele. Det er fantastisk. Faktisk i nærmest stort set alle afsnit før det her, der har jeg ikke enten ikke kunne høre musikken, eller ikke kunne høre sådan kampmusikken inde i spillet. Og det er simpelthen fordi, åbenbart, så er der højre og venstre lyd, eller et eller andet, fordi at der er et eller andet mere angrebende fra Pokémonerne kun kommer ud på den ene. Så det har været lidt kogt. Det har jeg ikke ville sige højt, men det har faktisk været tilfældet. Okay, vi har to Dark Pokémoner her, to gange Scraggies. Vi gør bare sådan her. Altså, nu er det her, hvor jeg tror, Husum har lidt et problem. Jeg tror, Discharge rammer alle. Ja, det rammer alle sammen. Heldigvis har vi Spark. Kan vi vide, om Husum tager ham ud på et slag? Det kunne han godt gøre. Lad os bare ramme den samme, for at være helt sikker. Nu har vi potentielt spildt et angreb her. Det har vi potentielt. Men vi crittede. Okay, så kan det være, at vi bare tager dem ud på en gang. Hvad sker der med IQ her? Det kunne godt være, at vi tager ham ud. Ja, det gør vi. Sådan. Det var forholdsvis hurtigt. Det var lidt ærgerligt næsten. Nå, jeg håber, I har en dejlig dag derude forresten. Fordi det her, det er bare totalt nice. Jeg har haft en forholdsvis god dag. En meget, meget travl dag. Jeg har hjulpet her i weekenden. Jeg optager det her på en søndag. Og i går for mig, der var jeg ude at hjælpe Benjamin Jønsson med en musikvideo, som jeg håber bliver rigtig, rigtig fed. Hvad sker der her? Hey, Natalie, den her vej. Der er totalt meetup her. Hvad sker der? Okay. Hvilken løgner, siger Getsis. I prøver desperat at få alle sammen overbevist med den her tale. Jeg ved, om det er dem, der holdt den tale. Det er korrekt. Vores herre N har kombineret hans kraft med den legendariske dragetype Pokémoner, og han har en plan om at lave en helt ny verden. Og vi er her for at fortælle om den store helts returnering til Unova. Og så siger folk, legende? What? Hvad sker der? Pokémoner er anderledes end mennesker. De er levende væsener, som har ukendt potentiale. De er levende væsener, fra hvem vi mennesker har meget at lære fra. De er også væsener, som storhed burde anerkendes. Væsener, som burde blive befriet for vores stramme kontrol. Vi, Team Plasma, inviterer jer til at komme tage med os. Vi vil gerne lave en ny verden, hvor mennesker og Pokémoner er begge frie. Damer og herrer, jeg spørger jer nu, vil I please sætte jeres Pokémoner fri? Og så vil jeg ende mine spørgsmål til jer i dag. Tak fordi jeg fik jeres opmærksomhed. Okay, så smutter de igen. De går simpelthen fra by til by og fortæller om deres planer. Okay, skræmmende. Hvad sker der så hernede? Er det sandt? Har vi fået vores Pokémoner til at have det dårligt? Måske skulle vi sætte vores Pokémoner fri, ligesom Team Plasma siger. Nej, uden vores Pokémoner, så vil jeg være ensom og ked af det. Okay, spændende. Hvad siger de så her? Hvad handlede det om? Den tale var rimelig mærkelig. At samarbejdet mellem mennesker og Pokémoner er, hvordan Unova blev skabt til at begynde med. Hvis en Pokémon virkelig ikke har lyst til at have noget med mennesker at gøre, så vil den bare smutte egentlig. At fange en Pokémon i en Pokéball betyder ikke, at du har fanget dens hjerte. Okay. Lad os gå, Natalie. Det har været et stykke tid siden, jeg har mødt dig, Iris og Drayden. Mr. Adler. Adler. Og pigen, som hjalp mig dengang. Hvad er der galt?
Hvad hjælper det at gå rundt, for hvad hjælper det at mesteren går rundt omkring med blandt os normale mennesker og har efterladt Pokémon-ligaen? Jeg vil gerne spørge om det her. Det er derfor jeg er her. Kan du fortælle os om den legendariske dragetype Pokémon? Taler du om Zekrom eller Reshiram? Hvorfor er du pludselig interesseret i det? For et lille øjeblik siden, så var der en røver, en bandit, som hed Getsit, som lige var her. Han sagde, at der var en træner, der hed N, som har genopvækket Zekrom. Ja, det har han. Den træner hedder N, og han har åbenbart fortalt Natalie, hvor hun skal lede efter den anden dragetype Pokémon. Lad mig lige tjekke, om jeg forstod det her korrekt. Den her N, eller hvad du er, du taler om, siger, at der er to dragetype Pokémoner, og de skal kæmpe hinanden i en kamp for at ligesom bevise, hvems idealer, der er de korrekte. Åh nej, den dragetype Pokémoner, eller dragetype Pokémoner, har det ikke så godt med hinanden. Det er rigtig Iris. De Pokémoner, som får deres Pokémoner til at kæmpe, er trænerne. Og det er så trænerne og Pokémonerne, og det er fordi, at de gerne vil lære hinanden bedre at kende. Jeg tager afsted mod Pokémon Ligaen, så jeg gætter på, i det her tilfælde, så burde jeg sige, at jeg tager tilbage til Pokémon Ligaen. Selvfølgelig vil jeg slå ind. Jeg vil lære ham lidt om skønheden ved den her verden, hvor Pokémoner og trænere lever tilbage i harmoni. Okay, Natalie, jeg vil vente på, at du når frem. Når du har fået fat i Upeloidet badget, så kom til ligaen. Upeloid gymleaderen er rimelig tough, eller rimelig hård, så pas godt på dig selv. Farvel, og jeg regner med jer to, Drayden og Iris. Okay. Han er smuttet. Er han okay? Han så rimelig bange ud, faktisk. Bare rolig, Iris. Han er den stærkeste træner i hele Unova. Nå, Natalie. Kom lige forbi mit hjem. Som Alder spurgte, så vil jeg gerne fortælle dig alt, hvad jeg ved om den legendariske dragetype Pokémon. Iris, barn. Vil du være sød og vælge vise vejen? Selvfølgelig. Det er Upelucid by, og jeg kan tage dig lige hvorhen, hvor du vil. Og for historien, og med hensyn til historien om Zekrom og Reshiram, så vil jeg gerne fortælle dig alt, hvad jeg ved om den. Den her vej. Okay, kan jeg vide, hvad hun siger nu? Den her vej. Okay, må jeg selv bevæge mig nu? Ej, grineren. Okay. Jeg var faktisk, sidste afsnit kan jeg huske, at jeg tog tilbage og faktisk fik lige healet mine Pokémons. Men der er et Pokémon Center lige der. Nå, vi går frem her. Hvad siger hun? Bare en lille smule længere. Okay. Jeg er med. Det her er det. Lige her, siger hun. Okay, hvad sker der for dørene i den her by? Det er sådan en total high-tech by. Hvad er det her? Okay, Drayden siger. Jeg vil forklare. Hvad du holder lige nu, det er lysstenen. Reshiram, som sikkert vil vågne op fra lysstenen. Og Zekrom, som allerede er vågen, var engang den samme Pokémon. Den ene drage-Pokémon, og der var to helte. Og de fik den her region, eller de skabte den her region. Og menneskene og Pokémonerne havde et dejligt liv. Der var dog en dag, hvor de to helte, den gamle bror, som gerne ville kende sandheden, og den yngste bror, som gerne ville jage sine egne idealer, begyndte at argumentere mod hinanden om, hvad for en af dem, der havde ret. Og den ene dragetype Pokémon, som havde været med dem hele den tid, blev delt op i to kroppe i stedet for én krop. En side, som tog med den gamle bror, og en side, som tog med den unge bror. Og det er i den der jagt på idealer og den sorte dragetype Pokémon, som gerne ville skabe en ny og bedre måde. Og den her dragetype Pokémon, som jagtede sine idealer, blev kaldt Zekrom. Og den anden, den hvide drage Pokémon, som gerne ville jage sandheden, og gerne ville finde en ny verden, hvor folk var gode, dens navn hed Reshiram. Og på grund af de to engang var den samme, så blev de ved med at kæmpe mod hinanden i endeløshed. Og ingen af dem
kunne blive kendt som vinderen. Og de blev bare trætte af at kæmpe mod hinanden. Og de to helte sagde, at der var ingen nogen side, der havde ret og stoppede konflikten. Men, de to heltes sønner startede med at kæmpe igen. Og så et lille stykke tid senere, så endte det med, at Sekrum og Reshiram ødelagde Unova med lyn og ild. Og så forsvandt de. Men, hvis mennesker arbejder med Pokémoner på den rigtige måde, så har vi ikke brug for at bekymre os nogensinde om verden bliver ødelagt igen. Jeg mener i hvert fald at Sekrum og Reshiram arbejder rimelig hårdt for at alle sammen for at de der to Pokémoner arbejder rimelig hårdt for at vi kunne lave en helt ny region. Så det burde være alright, tror jeg. Sandt. Pokémoner kan ikke tale. Mennesker har måske gjort skade mod Pokémoner endda mere ved at tage deres egne selviske idealer og få deres Pokémoner til at gøre, hvad de vil have dem til. Men lige meget hvad, så længe Pokémoner og mennesker tror på hinanden, fordi vi har brug for hinanden, og vi bliver ved med at leve sammen. Jeg kommer aldrig til at tilgive Team Plasma for at prøve at separere Pokémoner og os. Undskyld, vi har en lille ting, vi lige skal have fikset. Det er i hvert fald alting, jeg ved. Desværre så ved jeg ikke, hvordan vi vækker den legendariske Pokémon. Okay. Jeg lovede noget til Alder, og det er, at du bliver nødt til at vinde Gym Battle fra Opelucid Pokémon Gym. Natalie, jeg venter på din udfordring ved Pokémon Gymmet. Okay, så har der gymleaderen. Aha, hvad siger hun nu? Hey, okay. Kan vi vide, hvad er det overhovedet for et hus, det her? Er det her, hvor han bor? Hvad er det her? Oh, what? Og de står totalt meget kæmper. Oh, floatstone. Nå, grineren. Jeg har bare fået en eller anden ting. Hey. Okay, han spurgte, han var bekymret sådan. Hey, vejer dine Pokémoner for meget? Hvem er den Pokémon? Skriv dit svar nede i kommentarfeltet. Okay, ringtakket. Jeg har fået to ting. Nå, ham der gutten, han gav mig en ting, som gjorde, at... den der ring. Okay. Jeg tror, jeg fik en ting, som gjorde, at hvis tunge Pokémoner kan blive lettere. Og en anden ring, som gjorde et eller andet med, at normal types, hvis nok kan angribe ghost types. Nå, vi skal finde det der gym, og måske skal jeg lige se, om jeg skal købe nogle flere ting herinde. Fordi det kunne meget vel være. Hvad har du her? Nice stuff. Vi har faktisk ret mange penge. Hyper potions. Vi tager altså nogle flere af dem. Kan aldrig få for mange hyper potions. Escape rope, super max repels. Dem har jeg dog også ret mange af. Og så tænker jeg, at vi køber ultra balls forresten. 46 har vi dog allerede. Okay, så burde vi være klar til at fange noget, hvis der nu på et eller andet tidspunkt kommer en eller anden Pokémon, der var værd at fange. Jeg ved, at jeg havde et isangreb. Og det er sådan, vi skal op mod en drage gym, og jeg har egentlig som sådan ikke rigtig nogen Pokémoner, som er super gode mod drage Pokémoner, hvilket jeg er lidt bange for. Vi har Frost Breath her. Det her, det critter altid, og det er et isangreb. 40 pp 10, 90% accuracy. Okay, vi prøver at bruge use på den her, og så prøver vi at se, hvad for nogle Pokémoner vi har. Og Nibble, okay. Rip. Der er simpelthen ingen Pokémoner, jeg har, der kan bruge det her drageangreb. Så det bliver bare en svær gym leader. Så fedt. Jamen, det er da typisk, at det 8. gym lige skal være sådan et douche gym. Okay, skal vi lige tage, vi tager lige cyklen her, fordi jeg ved godt nok ikke, hvor vi skal finde det gym her. Det er vist lige her. Okay, vi smutter indenfor. Wow. Okay, stress. Vi smutter lige frem her. Der er allerede en, der vil kæmpe mod os. Fair nok. Og det minder mig om, at jeg tror faktisk ikke fighting er godt mod drage overhovedet. Så lad os lige se her, hvad der sker. Hvis IQ ikke giver særlig meget skade mod den her dragetype ting, så skal vi finde ud af, hvem vi ellers har, der kan give tisk eller gøre skade mod modstanderens Pokémoner. Og det er ærgerligt, jeg ved simpelthen ikke, hvad for en type den der Pokémon er. Vi prøver at køre lige noget Brick Break. Hvad siger den til det? Okay, det er normal faktisk.
Okay, det er ikke... Okay, det er ikke... Okay. Skal vi bare boost IQ, fordi han er højst level, eller hvad gør vi her? Okay, det er meget, meget interessant. Jeg tror dog, der er sikkert flere dragetype Pokémoner, der har flyvende angreb. Eller er det fordi, jeg tænker lidt for meget på Dragonite? Det er ikke sikkert, at deres dragetype Pokémoner i det her spil overhovedet har flyvende angreb. Gex er også på vej op. Har vi lyst til det? Hvad har vi af Pokémoner her, vi overhovedet ville kunne satse på? Det ved jeg, det ved jeg slet ikke, fordi jeg har ikke kæmpet mod de dragetyper i det her spil. Jeg tror IQ er et okay safe bet, fordi han har så meget liv i forhold til de andre, så vi kører lige ham. Wow, det er et meget nice designet sted det her. Okay, vi skal så finde ud af, hvad for en vej vi skal gå. Vi kan jo nok ikke undgå at kæmpe mod... mange af de her trænere. Nå, hvad har du til os? Hvad siger hun til os? Jeg vil gerne fortælle en træner, som slår mig, hvordan man kommer frem i det her gym. Fair nok. Jamen, jeg regner da med, at jeg kan slå dig i hvert fald. Hov. Og by the way, mærkelig ting, som jeg drikker. Den her gang drikker jeg en kokju. Heller ikke sponsoreret. Dino. Det var faktisk den her Pokémon, jeg tænkte på. Jeg tror, det er nogle afsnit siden, hvor jeg talte om drage-Pokémoner. Det her, det er Ein. Og så den næste, den hedder noget med Swai. Og den sidste udvikling hedder Hydreigon. Så det er Ein, Swai, Drei på tysk. Så det er mega griner. Jeg tror faktisk, jeg har den fact med i min 10 facts som Pokémon. Så det er ret sjovt. Og det sjove er, at Moltres, Articuno og Zapdos, det er... Uno, dos, tres. Så det er 1, 2, 3 på spansk. Okay, der er sket et eller andet her. Det er ikke engang sikkert, at vi skulle have trykket på den her knap. Men vi finder ud af det. Der er en eller anden dude her i hvert fald, som skal... Altså, indtil videre, så de her... Altså... Forstår du, hvordan dragenes ansigter bevæger sig? Jeg har lige set det i hvert fald. Hvad har du til os? Fracture. Den er altså ret sej, den her. Den gad jeg godt at se i 3D. Kan være, at vi er heldige, at vi kan se den i Ultra Sun og Ultra Moon. Jeg tror i hvert fald, der er mange, mange, mange flere Pokémoner med i det spil, end bare dem fra Unova. Ikke Unova-regionen, det er den, jeg er i nu, end der er med i... hvad hedder den overhovedet? Hvor kan jeg ikke huske det? Alola-regionen. Alola. Der var der nemlig... Der var ikke så mange Pokémoner, jeg kendte igen. Der var nogen, jeg kendte i... Altså, stødt meget hurtigt på, hvad kan man sige, på Pikachu, men ellers så, nu skal jeg lige finde ud af, at den der Fracture, den må være, er den jord og drage? Jeg skal lige teste det her, i hvert fald, det kunne godt være, den var jord og drage, så kan det godt være, Lasse kan gøre noget. I det hele taget kunne godt være, at jeg skulle have Lasse lidt op, fordi at han er jo vores leech seed, alt mulig hyggedreng, der måske kan få en lang kamp til at klare, altså, kan få os til at vinde en lang kamp. Det er ikke særlig effektivt. Aha. Okay. Er det sådan noget, hvor vi skal prøve at lige sige det? Altså, jeg tror ikke... Altså, han er ikke særlig effektiv, Lasse, men han kan nok godt vinde kampe, hvis vi sådan hele tiden suger liv ud af modstanderen. Det er lidt interessant i hvert fald. Tapsen, snapsen. Yes, det er i hvert fald lige meget hvad, så lige tit gør vi altid sådan en specifik procentdel skade. Det er jeg ret sikker på. Det her, det får vi ikke noget ud af, vel? Det var godt nok lidt, men vi får faktisk lige ud af det. Jeg tror til gengæld, at han går ret nas nu, Fracture, fordi han har boostet sig selv, hvad, to gange eller hvad? Okay, det klarer vi da meget godt. Dragon Claw, den her gang gør det nas, den her gang gør det rigtig nas. Ja, okay. Okay. Kan vi overleve et angreb til? Er det sådan, at jeg bare skal bruge en heal potion, og så bare suge lige ud af ham? Er det nok til at slå ham ned? Det tror jeg måske, jeg bliver nødt til. Ved du hvad, vi healer lige. Det er lidt dumt. Hvor mange... Jeg har 29 potions. Okay. Jeg har virkelig købt mange ting. Healer lige op her. Dragon Claw igen. Hvis han får crit, så tror jeg, han one-shotter mig. Vi healer, vi hiver lige ud af ham. Er det nok til at slå ham ned? Det er nok til at slå ham ned. Smukt. Så teknisk set kan vi godt sådan, hvis de nu har, hvis at
gymleader nu har en sindssygt stærk Pokémon tilbage, og vi får lead seedet og sådan noget. Så har vi måske en god chance for at overleve. Eller klare det her. Også selvom han er dårlig. Okay, så vi skal lige ud og rundt så. Okay, har det. Jeg er også lidt bange for, at vi får brugt alt for mange af IQ's Brick Breaks. Jeg tror, vi skal bruge dem i kampen mod gymleaderen. Men nu må vi lige se. Wow, der står en dame, og jeg har ikke healet op. Nå, ja, sådan er det. Hvad siger hun? Er du glad, eller hygger du? Er du glad, når du hænger ud med Pokémoner? Eller skal de være stærke? Lad os lige se, hvad for en type du er. Er du sådan en chill-type med Pokémoner? Eller jeg tror, det er sådan noget, hun mente. Lad os se her. Nogle vildtårner. Fracture. Der er mange fractures. Det må simpelthen være tilfældet, at han har dem. Hvad er godt mod fracture? Det vil jeg virkelig gerne vide. Skal vi bare lige køre nogle... Jeg tror, vi kører nogle low sweeps. Jeg vil ikke bruge alle mine brick breaks. Det kunne også være... Er Gex god mod ham her? I have no clue. Jeg tror også, imellem de her to afsnit, eller det her og det næste, der skal jeg simpelthen have tjekket, om Gex er sådan en af de der Pokémoner, der udvikler sig, når man bytter, eller om det er level rise. I har sikkert allerede svaret på det. Okay, det gjorde Nas. Okay, så IQ kan stadigvæk få rimelig meget skade. Det er sådan lidt stress. Har hun mere end en? Hun kunne godt have mere end en i hvert fald. Okay, Ace Trainer. Dine Pokémoner ser ud som om, de er rimelig glade for at hænge ud med dig i hvert fald. Det sagde hun. Okay, kan vi lige få nogle potions? Hvor er mine potions her? Hallo? Hallo? I need some potions. I need all the potions. Ein hyper potion. Yes. Okay, jeg skal nok stoppe dumme stemmer. En hyper potion, to hyper potions. Hvor det irriterer mig, at jeg ikke ved, hvad den er. Men kan vi se det, hvis vi går ind i vores Pokédex, som jeg bare ikke har været inde i? Det tror jeg måske godt, jeg kan. Ja, skal jeg trykke på noget her? Det skal jeg åbenbart. Jeg skal åbenbart dobbeltklik. Snivy. Jeg tror, det er en af de senere Pokémoner. Det er jeg næsten sikker på. Drillbur, Politoed. Wow, jeg har set mange Pokémoner, hva'? Archon. Hvor langt er den nede? Jeg tror altså, det er en af de... Jo, der var dem. Der var de henne. Fracture. Kan se, hvad du er. Du er hvad? Spørgsmålstegn. Nå, jamen det var da meget info, jeg fik ud af den. Den er åbenbart lidt længere fremme. Givet om jeg kunne have fundet den tidligere. Axew, hvor kan man finde dig hen? Area? Ja, det kunne jeg faktisk. Hvor er det? Jeg aner ikke, hvor det er. Nå, grineren. Okay, det kan være, man skal gå tilbage og se, om det er en Pokémon, man gider have fat på. Nå, vi har fået hende herned. Jeg er sådan lidt bange for det der med IQ. Han er sikkert ikke god nok til at kæmpe hele kampen igennem i hvert fald. Hvad sker der? Er der flere drager? Hvad sker der nu? Så skal vi have hovedet op, eller hvad? Det tror jeg lidt, vi skal. Ja, vi skal ikke komme dernede endnu i hvert fald. Okay, så vi skal rundt om. Der er en eller anden dude der. Tak fordi du kom forbi. Jeg siger gladeligt velkommen. Men jeg har lyst til at lige have en lille hård kamp mod dig. Okay, mister. Veteran Hugo. Drudgedon. Okay. Det kunne meget vel være, at vi skal møde den der i den sidste kamp. Jeg synes, han ser lidt voldsom ud. Rough skin. Okay, og han bruger... au. Okay, har det. Det er ikke fedt. Den her, okay, så den gør simpelthen... Man får simpelthen skade, hver gang man slår på ham. Det er vildt nok. Så skal vi nok have sådan en special mod ham. Det kan godt være, det er sådan en Lasse eller sådan noget, vi skal have fat på. Det gjorde Nalle. Okay, nu skal jeg se, hvad om vi kan noget med Gex. Eller hvad er det her for en Pokémon overhovedet, den der? Kan Gex noget overhovedet? Det er virkelig specielt, den der. Den ved jeg virkelig ikke, hvad kan. Så får vi attack ned. Er det sådan, vi bare... Hvad sker der, hvis jeg bruger Bulldoze? The Ground. Det er sikkert dårligt. Det er sikkert... Det var normalt, men det gik godt nok ikke meget skade.
Åh, Gex for test. Jeg tester lidt forskelligt. Hvad gør Crunch? Nu rører jeg i hvert fald ned, men vi tager skade selv. Wow, det kunne være virkelig ubehageligt, hvis at gymleaderen bruger den der Pokémon i hvert fald. Foul play. Hvad er foul play? Det er dark 95. Okay, the user turns the target power against it. Okay, hvis modstanderen har et vildt angreb, så gør det sygt nas. Skulle vi sige farvel til... Nej, vi siger farvel til det her. Det er ellers fedt lige at have et shadow angreb. Jeg ved ikke lige, om det havde været godt mod... Er shadow godt mod drage? Det tror jeg altså ikke. Mit hjerte gør ondt, siger han. Okay, nå, men så skal jeg da ikke tjekke noget. Ej, hvor sjovt. Okay, grineren. Mega grineren. Jeg havde seriøst gået ind og tjekke, om Gex ville udvikle sig på en eller anden mærkelig måde. Og så udvikler han sig lige nu. Hvor er det mega godt timet. Okay, hvordan ser den ud? Ja, okay. Vildt nok. Grineren. Crocodile. Okay, Gexy boring. Nice, nice. Så han er på holdet. Fedt, vi kan godt bruge noget hjælp i hvert fald, fordi jeg tror virkelig, det kommer til at gøre nas mod den her gym leader. En revive, det er revives, jeg skal købe flere af. Dem har jeg godt nok ikke mange af. Eller sådan, jeg har i hvert fald nok, tror jeg, men det var overhovedet ikke så mange, som jeg troede, jeg havde. Brug lige to hyper potions. Op med IQ. Og op med Guxi. Okay, vi har sådan... jeg kan ikke finde ud af, om det er godt kørende, eller om vi er skidt kørende. Fordi det kunne virkelig godt være, at han bare har virkelig high level Pokémons. Hvad, kunne du ikke smut? Står han sådan i vejen, at jeg ikke kan komme forbi ham, eller hvad? Hvad sker der her? Det kunne meget vel se sådan ud, synes jeg. Men vi skal op og så hoppe ned og trykke på den her. Har det. Okay, og så skifter hovedet derover. Okay, jeg troede lige, vi sad fast eller sådan noget. Et eller andet mærkeligt. Har det. Så vi smutter herover. Så det virker bare som om det her gym, det er bare sådan, du skal igennem alle trænere. Skal jeg ikke det? Jo, jeg tror virkelig, det er bare alle trænere, skal jeg kæmpe mod. Fair nok. Jeg vil teste dig og se, hvor godt du virkelig kender dine Pokémoner. Fair nok. Jamen, så får du da lov til det. Ace Trainer Tom. Dino. Endnu en af dem der. Sender IQ ud her. Det er ærgerligt, men jeg kan lyst til at bruge alle sine brick breaks. Jeg har kun 8. Jeg kunne også bare bruge dem og så løbe ud. Lige level op. Det er super effektivt. Den er dark. Vi skifter lige. Vi skal lige teste med Fracture, hvad der vil være godt mod den. Prøv lige at huske ham bare. Lige se, om han kan klare det. Jeg tror simpelthen, at jeg går ud imellem de her afsnit. Jeg tænker lidt, at vi klarer alle trænerne. Vi kommer op til gymleaderen, og så gemmer jeg. Især ved det næste afsnit, simpelthen gymleaderen. Jeg tror måske, den her Pokémon, den er et eller andet, der ikke kan ramme. Det kan vi. Vi kan godt ramme den. Okay. Hvor meget skade gør det? Overhovedet ikke særlig meget. Okay, så huser vi en Thunder Wave robot i de her fights, tror jeg. Den kan stadig Thunder Wave, ikke? Jo, den kan. Godt, husi. Yes. Så bliver det sådan her. Er Dragon godt mod Thunder? Det er det ikke, vel? Nej. Men Husum har ikke noget defense. Så... okay. Hvad kan flystyr? Det er kun is, der er godt mod drage. Er det ikke sådan mere eller mindre? Det tror jeg altså. Okay, hvad gør det her? Det er faktisk okay skade. Det må ikke have særlig meget special defense. Godt være, at plysdyr skulle have haft en experience share. Det tror jeg måske lige, vi skal skifte og gøre. Fordi jeg tror, det virker som om plysdyr kan gøre ret meget skade. Wow, okay, plysi. Det var meget skade. Drogidon. Vi bliver ved her. Jeg skulle lige sige, det er den nederen. Jeg tror ikke, at plysdyr får skade faktisk af det her. Okay, den er crunch til gengæld. This is bad. Og den overlever den da. Hvor meget skade. Så vi skal huske, den der har vi ikke lyst til at lege med. Det er ret meget skade faktisk stadigvæk. Ja. Den får lov til at slå sig ned, ikke?
Ja, okay, fair nok. Vi ryger ned på det der. Jeg tror, vi skal lige sige... Det kunne altså være fedt, hvis Lasse havde et eller andet drageangreb. Jeg tror godt, den kan lære drageangreb. Den ligner sådan lidt en drage i hvert fald. Drageangreb er vist gode mod dragene, men jeg kan næsten kun huske, det er Fairy, som ikke er med i det her spil. Så det er is, og så mener det drage, der er godt mod drage. Så det er de tre ting, der er godt mod dem, og vi har intet af det. Kan vi bare sådan mega drain os ud af det her mod den også? Det tror jeg, vi kan, fordi det er ikke et fysisk angreb, det der. Så det er bare lidt lige meget. Så bruger han Wrench, det kan ikke rigtig gøre så meget skade, vel? Det kan det godt. Men han rammer ikke, hvis han... Jeg tror måske, vi kan... Hvis den der Drudgeon kommer ud, så er vores plan at bruge Growth et par gange måske faktisk. Fordi så misser Revenge, tror jeg nok. Jeg tror, det misser, hvis han gør det. Hvis han bruger Revenge nu, så ryger vi ned, tror jeg. Ja, okay. Så gør måske bare heal. Men hvis vi får brugt Growth nok gange, så tror jeg altså, Lasse bliver sådan rigtig voldsom mod den. Sådan virkelig voldsom. Hvis han nu bruger Revenge igen, så er han kæmpe nørd. Ja, det tror jeg, han gør. Nej. What? Okay, hvad sker der for, at den overlever? Så bruger han Chip Away. Ja, okay. Det var kampdumt. Hvad sker der for, at den ikke overlever på det der? Okay, jeg dummer mig også lidt her. Vi får lige Gex ud. Han er nok tættest på level. Wow, han ser voldelig ud. Okay, Gexy boing. Ja, farveblik godt. Ja, se, der, han får skade simpelthen. Det er ikke så fedt. Jeg tror, Lasse, det er mod Drudgeon. Det kan godt være, at vi skal lige have sådan paralyseret ham først. Ved I hvad, jeg tror faktisk, jeg stopper her alligevel. Og så går jeg ud og healer Pokémon op og alt det der snask. Og så ses vi som, ja, wow, det bliver en dårlig afslutning. Efterlad like og en kommentar, gæt med på, hvem er den Pokémon, og så ses vi i næste afsnit. Hej hej. Tusind tak, fordi du så med. Hvis du ikke allerede gør det, så kan du trykke lige her, hvis du gerne vil abonnere på Spinministeriet. Eller tryk på den her knap, hvis du gerne vil følge mig på Instagram. Igen, så må du have en dejlig dag, og tak fordi du så med. Vi ses i næste video.